Milan tager imod Arsenal i Champions League, og Antonio, hvis man kigger lidt på statistikken, så ser det ikke nemt ud for Milan. Nej, Arsenal har jo taget de sidste 8 opgør mod italienske hold i knockout-fasen. Men Milans defensiv er fantastisk for tiden, så jeg regner med et godt mål i overtiden, og så er den hjemme. Ej, det er måske... Italienske drama queens og engelske talenter, den kamp skal der ses. Så opret din konto på unibet.dk i dag og få adgang til de høje odds og Danmarks bedste live betting.